I år 1492 sejlede en lille flåde på tre skibe ud fra havnebyen Paulo i Sydspanien. Målet var at finde en genvej via havet til Indien ved at sejle mod vest. Det var aldrig sket før. Ekspeditionen blev ledet af Christoffer Columbus. I Indien fandtes der krydderier, som ikke kunne skaffes i Europa, og der var mulighed for at finde guld og ædelstene. Columbus, som var en erfaren sømand, ville gerne finde den korteste rute til alle herlighederne, og han mente, at man ved at sejle mod vest ville nå til Indien. Han havde dog brug for nogen, der kunne betale for turen, og gik derfor til den portugisiske konge for at skaffe penge til rejsen, men kongen sagde nej. Så prøvede Columbus til spanske kongepar, som sagde ja. Columbus lovede dem, at han ville gøre Spanien til et mægtigt og rigt rige, og at han ville skabe kristne kolonier i de nye fremmede egne, han ankom til. Det var ikke let for Columbus at finde folk, som turde sejle med ud på en rute, som ingen havde sejlet før. Det skyldtes nok ikke, at folk troede, at jorden var flad, og at de ville falde ud over kanten, hvis de sejlede længe nok i den samme retning, som vi ellers er blevet fortalt igennem tiden. Nej, Columbus' sømand vidste højst sandsynligt godt, at jorden var rund. For når de så et skib nærme sig på afstand, var det nemlig altid masterne, der først var synlige, og derefter resten af skibet. På den måde kunne de godt regne ud, at jorden ikke var flad. Sømændene var nok mere nervøse for de afstande, de skulle sejle, og diskuterede nærmere jordens omkreds. Det lykkedes Columbus at finde folk til sin ekspedition, og han sejlede i 1492 afsted med skibene Nina, Pinta og Santa Maria. Den første del af turen gik nemt, men efterhånden tog vinden af, og skibene sneglede sig afsted. Efter mange ugers rejse, den 12. oktober 1492, fandt ekspeditionen endelig en ø, som Columbus døbte San Salvador. Derefter fandt Columbus øerne Cuba og Haiti. På alle tre øer boede stammer, som Columbus kaldte indianere. Men der var ikke meget guld. Columbus' første rejse mod Indien var ikke nogen succes. Alligevel blev Columbus modtaget med stor jubel, da han den 5. marts 1493 vendte tilbage til Spanien og sejlede ind i Paulos havn, blandt andet på grund af lasten med eksotiske varer, som ingen i Spanien eller resten af Europa havde set før. Det var papegøjer, tobak, majs og indfødte. Derfor fik Columbus lov til at tage afsted igen, og fra 1492 til 1504 blev det i alt til fire rejser, hvor Columbus hver gang opdagede nyt land. Blandt andet Mellemamerika og toppen af Sydamerika. Samtidig forsøgte spanierne at opbygge kristne kolonier, så de kunne reagere over det nye land. Men det var ikke let, og der opstod både interne stridigheder og deciderede kampe mellem spanierne og de indfødte. Den fjerde rejse blev Columbus' sidste. Da han vendte hjem, var han syg og træt, og helt frem til sin død i 1506 var han overbevist om, at Amerika bare var en smule land, og at Indien lå lige bagved. Det var først, da hans ven, Amerigo Vespucci, fik set nærmere på Columbus' opdagelser, ved blandt andet at sejle hele vejen ned langs kysten til Patagonien, at man begyndte at forstå, at man havde opdaget et helt nyt kontinent. Et kontinent, som blev opkaldt efter Columbus' ven. Der er lidt uenighed om, hvem der først opdagede Amerika og mødte indianerne. Sikkert er det dog, at det ikke var Christoffer Columbus. Nogle mener, at vildfarende japanske fiskere var de første. Andre steder kan man læse, at det var den irske søfarer St. Brandon. Men mest sandsynligt er det dog, at de nordiske vikinger kan tilskrives æren som de første vestlige besøgende i Amerika. Tak fordi du så den her video om Christoffer Columbus. Videoen er lavet på baggrund af kapitel 7 i den her bog fra Alinea, der hedder På sporet af historien, middelalder, Kalmarunionen og reformationen. I bogen der finder du en masse opgaver, der kan bruges i undervisningen, og du kan bl.a. læse meget mere om Columbus' rejser, men også om andre opdagelsesrejsende historiske personer, som f.eks. Marco Polo og den dansk-norske søofficer Jens Munk. Mine favoritafsnit i bogen er dem, der hedder Hvor ved vi det fra? De afsnit forklarer, hvordan arkeologer har fundet spor, der hjælper os med at forstå, hvad der skete i en bestemt tid. Bogen har også en webdel med oplæsning af hele bogen, udvalgte ressourcer som f.eks. arbejdsark, billeder og video.
Der er flere historievideoer her på kanalen, blandt andet om Christian den 4., som vel nok er en af Danmarks mest berømte konger. Og husk, at du kan abonnere på kanalen, så får du en opdatering hver eneste gang, vi udgiver noget nyt. Og hvis du kunne lide, hvad du så, så tryk like til videoen, og del den også meget gerne med en kollega eller en klassekammerat. Og hvis der er andre historiske perioder, du synes, vi skal beskæftige os med, så skriv det i en kommentar her under videoen, så ser vi, om vi kan komme på sporet af meget mere historie.